hvor er det koldt. Ja, det er meget koldt, ja. Ja, udenfor bed kulden. Men indenfor hos GAME i København fik kronprinsessen og de andre deltagere i Maryfondens Respekt på Skemaet konference hurtigt varme med en forrygende parkourforestilling. Det er nok imponerende, hvad man kan, hva'? Yeah. Hvis man er trænet, disciplineret, fokuseret. Vi har alle sammen brug for trygge relationer, hvor vi kan være os selv, hvor vi kan udfolde og udvikle os. Dagens budskab om kærestevold hos de unge lå kronprinsessen meget på sinde. Det er vigtigt, fordi vi ved, at kærestevold er et reelt problem. Og vi også ved, at afmagt kan være starten til et voldeligt forhold. Så det er vigtigt, at vi lærer børn, hvordan vi kommunikerer, hvordan vi håndterer de svære følelser, ikke, så at de kan skabe nære og trygge relation og trives bedst muligt i deres ungdomsliv, men også i sidste ende kan være med til at forebygge kærestevold. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.